Så blev vi klar med bilen. Vi fik rettet det lidt hvor de forskellige ting og sager. Jeg fik svejst nogle nye wastegates over her. Der har kostet 6 gange af hvad de andre har. Så vi satser slemt over at de her de bare er hamrende lækre. Der er blevet lavet lidt stel ud til nogle sensorer. Brian han havde trukket nogle udtag ud fra motorstyring, så alt hvad der hed køler og brændstofpumper og så videre, det blev kørt af motorstyring nu, i stedet for at vi bare kørte af kontakter derinde. Er dog sluttet til, så vi stadigvæk kan teste inden fra kontakter, altså vi kan tvangstyre de forskellige ting. Men ja, så skal man ikke til at tænke over at tænde og slukke for alt muligt imens. Vi skal lige have fyldt et unke her med benzin. Brian vil altid have fuld tank og 20 liter ekstra med, så lige må jeg om det er en hel indkøring eller en halv eller hvad det er. Destinationen er til højre. Så er vi landet ved Fantasy, og det passer jo perfekt, for det er lige begyndt at regne. Så det er jo lækkert, men lad os få spændt bil af og få den stillet. Så er den afleveret ved Fantasy. Så håber vi bare over, at han når at ringe i tide til, at vi kan nå at komme med til Sønderjysk Brændertræf. Men ja, så vi ikke gør så meget af den og vente. Så stay tuned på den næste video. Der står den jo og venter. Så er den bare færdig indkørt. Så er det kun også den venter på nu. De sidste små ting. Det er altså fedt.